velkommen til en ny video, velkommen til Vlogmas på min kanal. Som jeg har sagt før, så uploader jeg en video hver anden dag indtil jul. Det her er afsnit nummer 4. Jeg har nævnt det tidligere, men det er sådan, at nogle videoer de er filmet forud 4. december, og nogle er filmet i december. Og den video, vi skal se i dag, den kommer op den anden søndag advent, men er filmet den første søndag advent. Fordi lige nu, når jeg filmer, så er det 1. december og 1. søndag advent. Vi skal have en hel masse hyggeligt i dag, og så skal jeg selvfølgelig vlogge, og jeg håber, I har lyst til at kigge med. Vi skal til at gå ud af døren, vi skal på sådan noget julemarked lige om lidt. Men fordi at det jo er den 1. december, 1. søndag advent, så var det også første dag, at vores børn de skulle åbne pakkekalender og adventsgaver og chokoladejulekalender. Og jeg har filmet nogle klip af det i morges, og den sætter jeg lige ind her. Tror du, der ligger noget derinde? Ja, der er pakkekalender. Har det sådan været der i nat? Så hjælp det at sende et brev. Prøv at tage den røde. Måske skal man tage det her efter, om den sidder på vej. Vi skal også spise julefrokost. Det plejer man altid at. Ja, den kunne vi sagt. Og vi skal også have en læsebog. Tak. Det er faktisk en julekalender. Det er poppetjern! Ej, hvor fedt. Tak, nisse. Kan du huske, at der også er en decembernisse, der har været hjemme? Den mormor og morfar Silles decembernisse. Nej. Så der er også pakker ud i sokken, jo. Nu er den lille også vågnet. Kom. Så kan du også se, der lå også en pakke til dig. Der er klippet lidt helt af. Oh, er der også en til? Så skal I ud og kigge i den anden julesok. Ja. Kom. Skal jeg tage den ned til jer? Ja, må jeg få den der? Mm. Så skal jeg bruge klippesaks og måde dem. Ja. Tak! Hvad er den? Ja, men jeg tror, at den er stor. Værsgo. Det er helt overvældende, når man lige er vågnet. Så er hun for glad. Ja, også en til! To bobbetroll julekalender! I adventspakken, der var der en til chokolade julekalender. Og en xylofon. Og hvad er du først, gang? Bina! Wow, de var godt nok flotte. Værsgo, Adam, så er den samlet. Man kan også, den kan også tage det her ned. Så kan bilerne komme ud her. Hvad var der derinde? Haps. Hvor skal vi have dem stående? Og ja, de får jo både pakkekalender og julechokoladekalendere og adventsgaver. Og det er fordi, de er så heldige og privilegerede, at de både får os og bedsteforældre og oldemor og sådan noget. Og nu så jeg jo, at de faktisk både julekalender og adventsgave fik to chokoladejulekalender hver, og så fik de jo så, Adam fik biler, David han fik xylofon, som vi så, og så derudover så har de, jeg har vist dem før, men nu viser dem lige igen, så har de også to chokoladejulekalender, de har fået af deres farmor, og så har de sådan nogle Milka-kalender, som de har fået af deres oldemor. Det er jo mange chokoladejulekalender, men jeg er overhovedet ikke sart med sådan noget, altså det er sådan nogle små stykker, og de skal bare hygge sig, og der må godt være forskel på hver dag og december, så det er fint nok, at de spiser masser af chokolade hver dag. Men jeg tænker bare, at de ikke behøver at spise alle om morgenen. Så vi deler det sådan lidt ud i løbet af dagen, fordi så kan man også få mere glæde ud af det. Og så har de nemlig også sådan en her bog julekalender, hvor der er en Disney-bog hver dag. Og den tænker vi, at det bliver så den, de åbner om aftenen, og så bliver det godnat-bogen hver aften. Og mig og Henrik har også, det viste jeg i den forrige vlogmas, at vi har også fået julekalender af mine forældre. Så vi hygger. Vi har skudt måneden godt i gang. Det kunne faktisk ikke blive bedre. Og nu skal vi til sådan noget julemarked. Min venindes arbejde, de holder. Og så bagefter så skal vi til familiefrokost til noget fødselsdag. Og det er mega dejligt vejr. Lidt sorte skyer lige nu. Mega dejligt vejr. Så ja, det bliver en skøn søndag. Hej lille nissemænd. Hej mine mor nisse. Hej nissemor. Hallo. Hallo. Undskyld for forsinkelsen. Hej. Ja, French, de skal også med. Hej. Merry Christmas. Wow.
har du set toget, Adam? Har du set? Så kan du købe 5 noget. Så. Og så vælger vi, og så tager du 5 af de der små sedler. Yes. Så. Vi vandt desværre ikke noget på lodderne, men nu er Adam sat sig ind for at tegne et brev til julemanden. Hvad tegner du, et juletræ? Nej. Hvad er det så? Det er et rensdyr. Et rensdyr? Nå ja, det kan jeg da godt se. Kom du herover og tegne en tegning. Nå, lille mand. Lille mand. Hej. Pro. Jeg tror, hun er en dyr. Har du puttet din i postkassen, Adam? Ja. Det var godt. Så kom den i julemandens post. Hvor vil din æbleskive? Cute. Vi var her også sidste år, og det er super hyggeligt, super gennemført med oppyntning, og det er sådan lavet sådan en julemandsværksted-agtigt, og vi besøger så har vi jo besøg af Mathilde fra X-Factor, som I kan høre, og spiller noget dejlig musik, og man kan købe noget lækker mad og hygge, og der er bål og juletombola, og så tror jeg, at julemanden kommer lige om lidt. Nu skal vi lige ud og køre i hestevogn. Hej hej, god tur. Hej hej. Ses i morgen. Det er godt nok gennemført med julemand og hestevogn. Nu kommer der The Hitmakers. Very nice. Very nice. Så kan du bare fortælle julemanden, hvad du ønsker dig. Står I lige at servere en flæskestegsburger lige inden, at vi skal have til fødselsdag? Yes. Ja. Vi må springe over. Men det kan man så også få. En lækker burger, men vi skal jo til fødselsdag lige om lidt og spise god frokost. Så derfor så må vi hellere lade være. Men det er Lisette, der den veninde, der arbejder her. En hej med før. Det var godt nok hyggeligt. Fik også postet en del på Instagram, så der kan I også gå ind og følge med. Og nu er vi lige taget op til fødselsdag. Vi skal til at have noget lækker frokost. Ja, jeg vil egentlig godt have to. Fordi der er rejer. Tak. Åh, nej. Man kan søge billetter frem til 18. december. Ja. Som om at drengen ikke er blevet forkælet nok, så var der også lige en nisse op til fødselsdagen, og den havde også lige en pakke til dig. Se David. Hvad? Han har fået en masse Lego. Tak til nissen. Det var god fødselsdag. Vi har spist fiskefilet og røget makrel og rejer og mørbrød og varm løbsteg og det hele og kager og kleiner og Og nu er jeg lige på vej ud for at handle. Så skal drengene hjem og have resten af deres julekalender. Og vi skal have lavet noget mad til dem og puttet og sådan noget. Men vi har snart, det er jo i hvert fald virkelig en god 1. december indtil videre. Og wow, der er flot hernede i byen, hva'? Med alle lysene. Ja, det ser mega godt ud. Og hvert år laver de sådan en her lysgang. Det er sådan pretty romantic. Pretty romantic. At gå igennem. Sidst vi var her, der skulle vi lave prinsesse. Ja, glædelig jul. Ja, det er rigtigt, du tog billede til Insta. Det er også en rigtig insta-shot. Kysse. Åh, boyfriend. Kysse til Nelland. Vi er lige stoppet, så boys kunne se på rensdyr og julemand. Er han sød? Ja. Yeah. Ja. Yeah. David, hvad er det? Mm-hmm. Hvad siger julemand? Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Det er rigtigt. Hygger I? Som I så har vi lige siddet og slappet lidt af, og nu spiser drengene lige en rugbrødsmad. Vi har ikke været det vilde aftensmad, vi har spist så meget i dag. Og så mens jeg sad og slappede af med drengene, sad jeg lige og kiggede på mit træ. Det er så hyggeligt. Måske I har set den forrige vlog, hvor jeg pyntede det. Jeg synes bare, det er så sjovt at sidde og kigge på alle de her ting, der er på. David, han er helt vild med Sofie, fordi han elsker hunden. Og så lagde jeg egentlig mærke til, at jeg fik jo den her af min mor i går, den her lille candyfloss-maskine. Og når jeg sad over i stolen, følte jeg ikke rigtig, at jeg kunne se den. Så jeg synes lige, den skulle have en ny plads. Så nu hænger den her i lyset, så ser man den lidt mere. Jeg synes altså virkelig, det er blevet et hyggeligt træ. Jeg skal også lige have tændt kalenderlyset jo. Må jeg også? Du kan kigge på. Mor tænder det. Så. Og adventslyset skal vi også have tændt. Den nydeknækker fik min mor at komme herud, fordi der kom den lidt mere til sin ret. Wow. Wow, en flot fyr. Ja. Så skal drengene lige åbne de andre chokoladekalendere. Så. Kom. Ja. Ja. Sådan her. Det er alt, hvad der er til sammen
Så I kan godt se, altså det er derfor, jeg siger, at jeg er altså ikke sart med det. Det er 3 stykker mini-chokolade. Det må man godt få, når det er jul. Og så skal vi åbne vores. Altså, jeg bør nok ikke overraske, fordi mine er fyldt med de her. Men vi ved jo ikke, hvad der er i din. Åh, gangibar. Så en kop kaffe, og så ind og læse Platon. Gamle mand. Nu hvor vi er i gang, skal vi så lige se, hvad for en bog der er her i, vi skal læse, når vi skal det er, se. Det er altså sindssygt. Prøv lige at se. Det ligner fodboldholdet. Ja. Det er nogle meget privilegerede børn. Den er stor! Men de har også mange bedsteforældre, mange oldeforældre og forældre, der alle sammen gerne vil gøre dem glade. Ja. Det er jul i familien Nygaard Hardings hjem. Den er lidt stor, ja. Kom, så går vi ud og finder nummer 1. Hvor står der så nummer 1 henne? Der! Flot, skat. Så må vi se, hvad for en det er. Så skal man tage den forsigtigt ud. Hvad er det så for en? Wow, det er med ham fra Frost. Olaf. Olav. Så kan vi læse den som godnatbog i aften. Skal mor læse den på jer i aften? Ja, fordi det er det. Det er det, jeg spiller, mener du? På telefonen? Ja. Yeah. Yeah. Another day, another vlogmas. Jeg håber, I har nyt at kigge med. Og jeg håber, at I vil fortsætte med at kigge med. Så hvis I ikke abonnerer, så tryk på abonner-knappen. Så bliver jeg glad i hvert fald. Åh, nej, nej. Det er en til mig. Ja, op. Vi skal op og putte lige om lidt. Men smid mig gerne et like, hvis I kunne lide den her video, og så ses vi igen i overmorgen. Hej hej! Hej hej!